Hej så, folkens. James her, eller Asger, hvad hun hedder. Og den nye ting, den er lige kommet. Det er mega nice. Hvor fuck står man? Ups, undskyld. Sorry. Jeg kan lige vise det. Der var den. Ja. Se her. Så tager man den her så. Altså, hvordan tager den? Kun 18 sekunder. Jeg tror, jeg tager en anden. Ups. Nå, og så. Ikke også. Og så er jeg der lige pludselig ikke længere. Jeg er min sko. Det er mega nice. Diamond. Ikke også. Det er mega nice. Fuck, der er ikke en. Du er igen for en fucking mit bedstemor. Nå. Og så. Nej, ikke F7, F5. Her er en by, der også ikke bombe den. Nå, det er min næste ting, jeg bomber. Og så er der andre ting. For eksempel, der er kommet en witch. Jeg ved ikke, om det er en. Ja, det er en del af. Se her. Det er sådan nogle fucking slimes lige om lidt. Se, er den ikke mega cutie? Freak. Så kaster den potions efter mig. Den var ikke dum. Ja, tak. Tak. Nå, og det er sådan den nye mob, der er kommet. Jeg ved faktisk ikke, om den kan noget, så vi kan lige gøre den usynlig. Den er mega spooky. Og så er det sjovt, og så er der også kommet de her. Jeg har fået en creeper. Så kan de finde en creeper. Creeper. Helt ærligt. Nej, det ser mærkeligt ud der. Det ser seriøst mærkeligt ud. Nå. Men det irriterer mig så virkelig meget. Og så også kommer noget andet. Jeg kan også lige vise jer det nu. Så. Her også så. Er det ikke mega nice? Så man har sådan en trappe af creeper. Ja. Så. Det tror jeg, det skal være min næste byggelort. En creeper. Eller. Og så er der også kommet nogle mega sejt ting, jeg skal lige. Så er det. Nej, nu viser jeg lige en anden ting, som jeg vil vise mig. Tager sådan en soul sand der, og så får man. Var det ikke her? Hvor var der henne? Der var den. Og så kommer sådan her. Og det er. Jeg kan ikke huske, om den går sådan her. Der. Det er spooky. Dø. Nej. Fuck dig. Så er du ikke. Den er ret voldelig, kan man lige kalde den. Ja, det er den. Det siger jeg slås. Sådan ikke. Heldigvis. For jeg hader seriøst den. Så kan man selvfølgelig også putte den på hovedet, hvorfor ikke altså. Nå, og så. Hvad er der mere? Så er der kommet dyr. Nej, eller noget. Den her. Så er det selvfølgelig TNT, ikke også? Det er ikke noget nyt med. Det er lige for at demonstrere, så skal jeg en blok.
tager vi sådan en new blok. Vi tager en yndlingsblok, eller en af mine yndlingsblokke. Og så gør man sådan der, ikke også? Så. Sådan det er så et eller andet. Nå, det gør jeg ikke. Så putter den på her. Jeg får min TNT på. Nu skal de gøre på noob mode. Altså nybegynder mode. Når man skal skrive bug eller cheater mode. Jeg kan bare gøre på min måde. Det er lidt anderledes. Så står man der også. Se, så rammer man knappen. Og så ser det på dem. Så det er faktisk en meget sej måde. Der er jo ting på sådan en windshield map, hvor man bringer sig selv i luften og sådan noget. Og så er der kommet flagmus. Ja, det er kommet flagmus. Er det ikke mega nice? Sådan, det er mega nice. Det er lækker. Ja, der er flagmusen her. Ja, det er bare ikke nice. Sådan, de er mega sygt godt lavet. Jeg kan godt lide dem. Mega cute. Og hvad er der egentlig mere kommet? Nå ja, så er der kommet... Den her ting, jeg ved ikke, hvordan man bruger den. Så er selvfølgelig det, jeg tænker. Så er det nogle af det, der er på kupon eller sådan noget. Så kommer den her. Eller det samme. Så det kan lige vise. Så kommer den der. Nu laver lige sådan et flot mønster. Det er flot. Det kan blive flottere. Så kan man ikke have vagnen, medmindre den flyver. Og mindre er en cheater som mig. Haha. Bitch. Det er stærk. Det er sådan en måde at rydde op på. Og så det der mega cute flagmus, de er. Man kan få sådan en som kæledyr. Det er mega nice. Og der er nogle af mine, der har sagt, at der kommer have kæmpe zombier igen. Det ved jeg ikke lige, om jeg tror på. Det kan jeg skrive, hvis I tror. Og hvad er det egentlig med at komme? Fuck det med. Nå ja. Der kommer den her. En angel. Så går vi lige til. Hvad fanden? 0. Dø dog, bitch. Så giver mig lidt igen. Så har vi diamond. Nej, ikke diamond, så diamond. Skal vi sådan her. Koster vist der var en stak i. Så kalder vi kamel buller bob hip. Og så står der tænker den her. Så mit navn pludselig Jenchan, sådan repeater, og så hedder den kamelbuller bob hip. Jeg har ikke så lidt færdigt her. Nå. What the fuck. Se, så hedder det kamelbuller bob ip. Ikke også? Nå, ikke kamelbuller bob ip. Men så kan man også lade, man kan godt have op på den. Men så er det sådan. Fedt. Er det irriterende ud der? Så jeg skal skyde virkelig meget. Nå. Godt, og så hvad er der mere? Nå ja, der er den her. Carrot and stick. Og det synes jeg er virkelig nice. Og så er der også kommet pumpkin pie. Ja, hej.
dog for helvede gris. Og jeg ved ikke lige om det virker, når der er sådan nogle røvgris her. Jeg ved ikke. Nå, men det skulle i hvert fald virke, at man kan få grisen til at gå. Ja, det gør man. Og det er så sådan en ting, man gør, og så kommer de herned, ikke også? Så op. Stille. What? Du går stadig. Så skal den åbenbart lige spise. Så hurtigt jeg går. Og så er det bare, så tænker jeg, bombe! Op igen. Ding, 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 ding. Så tror jeg, det er før. Det er nice. Så kommer jeg lige ned hernede, ikke også, lille gris. Grisebassen børge. Så vil jeg på adventure. Mig og gris on adventure. Ja. Og så får jeg bare sådan en griseflok i stedet for. Forestil dig lige det. For helvede, nej. Okay, det var så lige. Og så forlader man den lige og så. Og så kan vi få den her væk. Og hvad er det faktisk er der kommet med? Det kan jeg ikke lige huske. Jeg lige gå ind og kigge nu. Let's kigge. Ja, den må jeg selv finde ud af, men det er noget med, man kan få alt muligt mærkelige ting. Eller mærkeligt. Mange er også lidt mærkeligt, det må jeg lige indrømme. Nå ja, det må jeg om det. Så hvis du nu skal jeg lige se, jeg kan huske sådan et andet item. Den her. Så hvis du nu er stolt af dig selv, ikke også, så tænker du sådan, fuck, jeg er stolt af mig selv. Ikke også? Og så lige det. Så er du den der, ikke også? Det er desværre dræbte jeg en gris med. Ikke også? Og så er det kamelbuller Bob i deroppe, ikke også? Du kan sætte alt muligt andet. Du kan for eksempel, du kan sætte den her i. Og du kan sætte alle blocks i. Du kan også sætte den. Så for eksempel også se, hvad klokken er. Så kan I kigge på den. Så ændrer den. Se det. Og hvordan tager jeg ind i filmen? Skal vi se. 13 minutter. Jeg tror det blev det. Vi ses. Farvel.